Hos VGE Sikring sætter vi en dyd i at lave vores arbejde ordentligt. Således når vi klargør master og strøm og styring, så bruger vi kun de bedste komponenter. Vi ved noget om det, da vi efterhånden har lavet 50 anlæg. For at få de klareste billeder, bruger vi et termisk varmesøgende kamera, der bruges om natten til at filme alt det, vi ikke kan se, og et fuld HD kamera til dagoptagelser. Det sikrer dig til enhver tid, at du har klare billeder i dit system. Når vi er færdige med at montere strøm og styring, er vi klar til at rejse masten. Vi bruger FLIR som kameraleverandør på de termiske kameraer, fordi de er synonym med skyhøj kvalitet. Masten hejses nu på plads på fundamentet og er således klar til at blive taget i brug. Med Dansk Kontrol centralt koblet på, er vi sikre på kun at få de alarmer, vi skal have, så vi ikke render efter andet. I den sidste ende, så handler det jo om, at du får din nattesøvn, så kan du være skarp, så holder vores system skarpt øje med netop det skal. Vi glæder os meget til at snakke med dig om netop din farm, og hvordan vi kan hjælpe med at sikre den.